Velkommen til Bøger på Øen på Øens TV. I november måned der havde vi besøg her i studiet af forfatteren og kunstneren bag den her flotte bog. Den hedder Sofus fra Bornholm, og det er Morten Poulsen, der har skrevet teksten, og Alina Vils, der har lavet en masse smukke, smukke akvareller, som er billederne i bogen. Og den handler om Alinas søn Sofus. Det er ham, vi har her. Og Morten, som har skrevet teksten, han er jo kendt af mange, fordi han er med til at bevare det bornholmske sprog her på øen. Og har blandt andet været ankermand i den kabaret, der lige har været, som hedder Ses vi i Sømkassen, hvor aktørerne spiller på bornholmsk. Men han er også god til at skrive, og så er han sådan reserveonkel til Sofus og ses meget med Alina og Sofus. Og de har haft mange oplevelser sammen igennem årene. Sofus er lidt større, end han er på de her billeder nu. Men det er der så kommet en meget fin bog ud af. Den var ikke udkommet dengang, at vi lavede det her program. Og der skete et teknisk uheld, sådan så at vi faktisk kom til at miste indledningen. Og derfor så er vi her nu, men vi kommer lidt bredt ind i det program, hvor vi har besøg her af Morten og Alina, og Sofus er også. Og Morten fortæller om nogle af de steder, som de har besøgt og som er med i bogen. Men lad os lige bladre lidt i bogen, og så, som sagt, så hopper vi så ret bredt ind i den udsendelse, som vi lavede i november. Men det gør den bestemt ikke mindre spændende. Men vi kigger lige lidt på selve bogen her. Her har vi igen Sofus, som cirka 4-årig, og som der står i bogen her, og velkommen, så står der: Sofus inviterer dig med til steder, han holder af. Vi skal rundt på Bornholm og nyde noget af alt det, øen kan byde på. Han håber, du vil med, så alle andre også kan opleve de mange gode steder. Bogen følger Sofus i 4-5-årsalderen og prøver at se tingene fra hans synsvinkel. Men man kan med fordel bruge bogen som højtlæsning og sammen nyde alle de dejlige billeder. Og det er både billeder af Sofus og hans dagligdag. Her er det krible krable. Men vi får også nogle af Alinas skønne farvemættede beskrivelser af steder her på Bornholm. Og hun er også fantastisk til at skildre dyrelivet. Her har vi nogle af klipperne. Og de kommer jo rundt og er blandt andet i sommerfugleparken. Det er derfor, der er sommerfugle udenpå. Hvor vi også ser nogle af de fisk og hører lidt om sådan også, hvordan er en 4-årig dreng, han også godt nogle gange kan sætte sin mors tålmodighed på prøve. En sød lille kanin har vi her. De har jo boet, den lille familie har boet nede ved Balka og også ved Næksø. Kommer meget på Balka og graver og gynger dernede. Og meget flot grafisk tilrettelagt også af en af Alina, kommer jo fra Rusland. En af hendes venner har faktisk siddet over i Rusland og tilrettelagt bogen. Smukke svaner. Og i det program, I skal se nu, der har vi jo haft fornøjelsen af at have Alinas originaltegninger, som hænger på væggen. Og det er det, vi starter med, når vi nu klipper over til det program, som vi allerede har lavet. Så god fornøjelse med Sofus og bogen her, som I kan se, hvordan den kom til at se ud. Vi har været på Jernbanemuseet, som
hænger der. Ja. Og, ja. Vi har været på Natur Bornholm, som vi afholder en billede af forhold der. En dino der, ja. Det er ægte. Ja, næsten ægte. Og så har vi været i Sommerfugleparken, som der er jo også en masse sjove ting at se på. Ja. Så, og så har vi været der. Og vi, ja, det er det med vandfaldet jo. Det kan man lige her, kan man jo ikke se, det er et vandfald, men det er en af de broer, der er deroppe ved Stavhøl, ikke? Det er den gamle, det er en gammel jernbanebro, ja. Som løber der. Ja, det er jo også... Hvorfor har der ikke kørt biler der? Nej, der er kørt tog. Der er kørt tog. Alina, når du så maler nogle af de her ting, altså du skal både, altså... Det skal jo både være smukt og smukke farver, men du er også meget detaljeret, fordi det ligner jo altså på fuldstændig det nu er. Ikke? Altså, du studerer også naturen. Vi kan tage et eksempel her. Nogle ender. Altså, du er også en meget dygtig naturmaler. Tak. Så når du laver sådan en som den her, tager du så et fotografi af dem først? Ja, vi tog fotografi. Ja. Og de bedste foto blev valgt, og så maler jeg det efter. Ja. Så selvfølgelig det hele farvepalet, som jeg udvikler specielt til bordet, til vandfarver, til andefarver eller sådan. Det var meget farvestudier. Ja. Så nu er farverne jeg selv lavet. Ja. Fra pigmenter. Det har du jo prøvet at vise os. Mm. Så det var også en studie. Nej, så tror du bare, så var det lidt øjeblik. Ja. Ja, så går du bare. Ja, nu du går. Skal vi... Ja. Nå, så smuttede Sofus. Det er også kedeligt at sidde her og høre os snakke. Så han skulle ind og tegne. Slægter han sin mor på? Er han god til at tegne? Ja, det synes jeg. Han er i hvert fald glad for det, så... men vi talte om, at når du laver din naturstudie her, nu kan du jo ikke sådan... Ja, det ved jeg ikke, men har du også taget et billede af den her? Jeg har fundet det bare. Ja, så du finder det på nettet, ja, eller en bog. Så altså, den er jo helt utrolig. Man næsten levende i stor størrelse. Selv man kan bruge det, den ja. Natur og menneske. Her er en af de fisk, som Sofus kigger på inde i Sommerfuglparken. Det er jo et af de kapitler. Du har lavet forskellige kapitler, Morten. Ja, det er delt op i 8-9 kapitler. Ja. Og med Sommerfuglparken, fordi der har han både... Jeg kan lige tage en sommerfugl også, for den er så fin. Er det den forkerte vej? I både er indenfor og udenfor, fordi... Sofus leger på legepladsen, men også optaget af sommerfuglene og fiskene her. men I er også hjemme nogle gange, ikke? Og du fortæller lidt historie om også nogle af de gale streger, Sofus kan finde på at lave. Ja. Navle efter chokolade. Ja. Hvad er det, der sker her om morgenen? Jamen, det er sådan en liten historie om, at faren og Sofus er lidt uenige om man skal have chokolade eller ej. Og så bliver det lagt højt op på en hylde. Og så når Sofus har en chance for det, så kravler han op og får for fat i det. Ja. Og så sidder han og går for det i sig. Det er jo sådan noget, unger de laver. Ja. Og så står der flere gange, altså... Men mor kunne ikke lade være med at grine, vel? Så, men det kunne da være, at vi skulle høre en lille smule. Det første, det hedder Krible Krable. Og så kommer der en skoletaske, og så, hvis du vil læse lidt af historien for os, så kan vi få historien her. Bogen, så det bliver på skærmen. Ja. Ja, det er fra kapitlet Krible Krable, hvor vi er en tur nede i klipperne og ser på dyr og hvad der ellers foregår. Ja. Sofus havde pakket sin taske. Havde han nu fået det hele med? Jo, det havde han vist. Så tog han mor i hånden, og de gik ned til klipperne og vandet. På vejen derned så Sofus en myresti. En hel masse myrer løb frem og tilbage på stien. Sofus tog sin taske og fandt sit forstørrelsesglas.
Når han kiggede igennem det, blev alting så stort. Sofus kunne nu se, at nogle af myrerne slæbte afsted med noget. Mor sagde, at det var deres æg, og at de flyttede dem til et nyt sted. Sofus fulgte myrestien. Han kom hen til en helt stak grannåle og grene. Det var en myretur. Her boede myrerne. Det var et stort hus for sådan nogle små nogen. Den var så høj, at den nåede Sofus helt til navlen. Han kiggede igennem sit forstørrelsesglas og så et mylder af myrer. De løb hurtigt rundt imellem hinanden. Ja, det er indledningen på ja. Det kapitel. Ja. Kan du ikke komme her hver uge og læse historie for os? Så man kan godt fornemme, at du også er teatermand jo. Hvordan du skulle sådan prøve at sætte dig ind i Sofus' synsvinkel, så selvom at du så tit er sammen med ham og tager på ture med ham, så må der alligevel være noget andet sådan at omforme det til tekst. Hvordan har du nået frem til den der tone? Ja, det ved jeg ikke, om jeg kan give noget opskrift til, hvad barnet der kommer. Men selvfølgelig har det krævet noget om tanke, fordi man skal jo ligesom ned i øjenhøjde for at få fattighed fra hans synsvinkel der. Men jeg er selv en barnlig sjæl, så det tror jeg nok, jeg har en vis flair for, trods alt. Har I også tænkt på at snakke om, at det er meningen af, at andre børn, der får den læst op, at de også sådan skal lære noget undervejs? Det kunne man jo håbe på. Det er jo ikke så ofte, man ser bælle i naturen længere, for eksempel. Og hvis de kunne få nogen lukket nogle forældre og en bælle ud i naturen og se på alt det dejlige, der er derude, så kunne det da godt være et formål med det hele. I hvert fald at gøre folk interesseret i at være sammen om at opleve de der naturting. Ja, fordi det spiller en stor rolle. Vi startede med at kigge på her, hvor han kigger på myren, som så er blevet kæmpestor der gennem forstørrelsesglasset. Men I er også ude på et tidspunkt i Bisonskoven. Ja. Vi har først været på Natur Bornholm, ja, hvor vi har set en... Ja, og set skeletterne over blandt andet bisoner. Og så havde vi jo de der oppe i skoven, eller har stadigvæk. Og så tørrede vi op for at se på dem. Ja, og I var så heldige, at I rent faktisk mødte en. Ja, det skriver jeg i hvert fald. Hvordan? Ja, den er i hvert fald, den er i hvert fald blevet afbildet. Så, ja. Og et andet sjovt sted, hvor... Ja, det er så vores yndlingssted. Ja. Togmuseum. Ja, det er Jernbanemuseet nede i Nexø. Hvor her har vi ham også inde i et af togene med træsæder. Og her står jeg og kigger på brevkassen tømmes. Mm-hmm. Kan du ikke finde det billede, hvor han har kasketten på? Så, fordi I slutter så også, jamen det er ikke farvet. Når så de der 110 sider er gået, så... Ja, det er for en gang skyld. Nej, altså, det er bare hans ben. Ja, der ser vi lige hans ben. Ja. Man bruger rigtig meget fantasi for at forestille sig, at toget varmer. Ja, men du bruger jo også din fantasi, Alina, fordi at de udsnit, du vælger, så... men det skal vi nok finde. Det er det bedste. Den bliver væk. Ja. Men der her i en kopieret udgave, fordi til allersidst i bogen, hvad er det så, I gør der, Alina? Så bønderne kan klippe det ud fra bog og farver. Ja. Med farver du som helst. Ja. Så. Interaktiv, ligesom. Ja. Lidt aktivitet. Ja, så der er... Når bogen bliver læst, så kan man lege. Ja. Og så hvis man er blevet inspireret af alle dine mange fine farver, så kan man selv prøve at lægge nogen på. Enten med vandfarver eller med tusser. Eller bare kan forestille sig, at det er selv, så kan de farver. Ja. Så det bliver lidt sjovt, en lidt ekstra bonus til bog. Så det er ikke så kun, at jeg kun læser. Men selve bogen, hvornår er det, den kommer? Den kommer her omkring den 22. november. Ja.
Så, når det her bliver vist, så skulle den da meget gerne ligge der. Så skulle den gerne være på markedet, ja. Ja. Hvis der var nogen, der var interesseret, så må de jo meget gerne købe den. og det bliver sådan en, hvor der kommer ud i boghandlerne. Ja, ja. Det er jobbet. Ja. Den bliver, ja, vi prøver at sælge det på alle mulige måder. Ja. Men boghandlerne kommer man jo ikke udenom. Så. Nej. Men hvem er det, der har udgivet den? Jamen, vi har måttet lave vores eget forlag for at udgive den. Ja. Fordi vi forsøgte med forskellige forlag, men det gik ikke rigtigt. Så blev vi enige om, at så opretter vi et selv, og så tager vi bare den økonomiske risiko, der ligger i det. Vi har været så heldige, at vi har fået et tilskud fra brødren Larsens legat, som dækker knap halvdelen. Så resten skal vi tjene ind. Ja. Så vi var heldige. Så kom dukkede det frem her, Sofus med kasketten. Ja. Mm. Så leger vi, så tager vi på kasketten. Ja. Nu kan vi jo ikke vi kan vise noget fra computeren. Men den er også sådan meget fint layoutet, og der er nogle farvede bogstaver, de forskellige kapitler. Hvem er det, der har layoutet den, Aline? Skal du høre efter, hvad jeg siger? Som du siger til Sofus. Ikke sidde og lege med dine tegninger. Aline. Bogen er jo sat op og layoutet på en bestemt måde. Ja. Det er min veninde. Hun bor i Sibirien, hun bor i Tumenby, så hun er rigtig dygtig designer, så det tog næsten et år for at lave bogdesign. Hold da op. Yeah. Hun er ret dygtig, men det er også meget skarp. Ah, det skal være sådan, det skal være sådan. Det var næsten et år, der er kun bogdesign. Men hun forstår jo ikke dansk, vel? Det må alligevel være svært at... Hun er bare designer, det er ja, meget. Ja. Nej, men jeg mener, man skal jo også sådan kunne se, om teksten passer, ikke? Ja, oversatte det, så hun forstand, hvad det var. Hun ved godt, hvad det drejer sig om. Ja. Så I har sendt frem og tilbage mellem Sibirien og her? I har sendt frem og tilbage mellem Rusland og også. Ja. Med små rettelser og kommentarer og alt muligt. Ja. Hver dag, det var næsten hele år. Ja. Ja, det er sjovt. Alina, du har, nu kan vi jo så kigge på den, som du blev så optaget af før. Det er også fra Sommerfuglparken. Så du sidder og små kaniner. Ja, og han er på legepladsen her. Altså på Sommerfuglparken. Ja. De er sådan, sådan lidt dus her, men du er jo også kendt for at have. Du har jo nogle dejlige... sådan klare farver, eller helt taget, du er meget glad for farver, ikke? Ja, det er jeg. synes du selv, du kan se på dine, at altså har du taget en bestemt farveholdning med fra Rusland, eller? Nej, det er nok bornholmske natur, der inspirerer mig til de farver. Altså, jeg har prøvet at købe forskellige farveproducenter, så det har brugt rigtig meget japanske farver til den bog. Ja. Som følger nogen i selvfølgelig, men det er ikke nogen, kan jeg ikke sige, at det er nogen fra Rusland, fordi jeg bor næsten 11 år i Danmark. Ja. De sidste 8 men. År på Bornholm, for alle farverne kommer fra bornholmske natur. Ja. Men man kan også godt ligesom fornemme, at der er sådan en helt japansk stemning der i Sommerfuglparken. Ja, ja. Sommerfuglparken er også meget specielt. Men når vi taler om den bornholmske natur, synes jeg lige, vi skal kigge på de tre der, ikke? Fordi... til Balka. Når man kører på cykel op til Balka, så det er også træer før de der marker. Så det er for hårde sivet. Det er fyre træ. Ja. Men du får jo, altså, du bruger jo også blåt og lilla og alt muligt i din beskrivelse af naturen. Jeg synes, vi skal tage det her også. Så. Efterårs. Ja. Ja. Fordi nogle gange jeg lavet nogle landskaber, så tænker vi, mamma Morten, vi vurderer det. Så kan vi bruge den til bog? Så siger Morten, ja, det kan vi godt. Så bruger vi. Så passer det. Ja. Så det er lidt spillebog med forskellige farver, forskellige billeder. Så det er ikke kun sofus, men det er også landskab og dyr og natur. Ja, for I er hjemme, og I er på Balka.
Og så, som vi har snakket om, jeg skulle til at sige Døndalen, det er ikke Døndalen, det er, ja, er Stave Høl, med de fine, de fine broer over åen. Og så på Balka og Halleklipperne, som jo også ligger nede der lige ved Nexø. Mm. Men der boede I jo også, ja, på det tidspunkt, også, ikke? Ja. Fordi det var lige uden for døren. Der er klipper fra Halleklippen her. Ja, det er en bestemt ja. Billeder. Næsten en kopi af den sted. Ja. Men er det ikke ved at være tid til, at vi godt vil høre lidt mere historie? Her har vi jo også et meget smukt parti med klipperne ned fra Halleklippen. Ja. Mm. Meget kendt sted. Ja. Det der hjemme. Så jeg synes lige, jeg er lige ved at finde et lille stykke morgen. Ja. Det er tæt på nu. Der har vi det her billede, som vi var med. Men er det eneste, du har malet sådan i stor størrelse? Mm-hmm. Ja, der er nogle billeder, der var meget mere store end A4. Du får lige den her igen. Ja. Ja, men her er vi på Balkastrand, og Alena og Sofus, de sidder og snakker lidt, mens de bygger sandslottet og sådan noget. Og så sagde de her. De talte om det fine sand, og Sofus ville vide, hvordan Bornholm er blevet til, så mor måtte fortælle historien en gang til. Hun fortalte, at da Gud var færdig med at skabe jorden, og skulle hvile sig og nyde det hele, så opdagede han, at han havde noget af det bedste tilbage. Det var synd at smide det væk, så han fandt et sted i Østersøen, hvor det kunne gøre gavn. Han satte nogle klipper ned og gjorde dem spændende med sprækker og dale. Det fineste sand lagde han langs sydkysten, og landet blev fyldt af skove, søer og åløb. Det var det helt rigtige sted for dyr og mennesker. Det var Bornholm. Og nu kunne Gud holde hviledag og nyde sit værk. Og Sofus synes også, at det var blevet pænt. Ja. Ja, det kan vi godt forstå, at Sofus synes. Skal vi have hejren med os her? Færske sjov. Ja. Illustration for færske sjov. Ja. Du må hellere nøjes med at tage en gang, så. Ja, det er rigtig meget illustration. Det var store børn. Men altså, når man laver sådan en bog, så er en nøgen tekst jo lidt kedelig. Ja. Så der skal noget illustrationer til, og der skal være noget, der ligesom er værd at lade øjet dvæle ved. Og billederne er jo heldigvis aflaget, sådan så at der er noget at snakke om i de her billeder. Hvad er det for en situation, de beskriver, og ja, man kan snakke om farver og alt muligt andet, men det er jo billederne, der bærer bogen. Ja, men også at følge Sofus, og jeg har jo heller ikke sådan, altså, forsøgt at være politisk korrekt. Altså, der er jo også både lidt ballade og ja. lidt skæld ud, og måske får han... Ja. Får han lidt for mange is en gang imellem. Ja. Det er ikke pædagogisk. Nej, det er jo ikke... Det er lavet som livet. Ja, ja. Så det er ikke, ja. Men i vores, der kommer der jo mange sådan nogle pædagogiske nogen, ikke? Det er vildt. Ja, men det har vi ikke behov for. Ja. Det er fred, når du er på en hånd. Glade. Ja, men... skal lige have den her. Ligesom. Ja, det er jo også sådan helt japansk i stemningen her. Mm-hmm. Kinesisk. kinesisk, undskyld. Ja. Jeg ser det på bagsiden. Der har du sådan gået lidt ud over stilen her. Det er arbejdet på en våd papir. Ja, så det er vådt. Ja. Papir, ja. Våd. Ja. Indigo. Ja. Så det er vandet, det er helt vandet ja. Overflade. Lavet lidt abstrakt. Hver illustration, jeg prøver nu nyt.
Så det er ikke det samme hele tiden. Det skal være hele tiden noget nyt. Ja. Nu skal jeg prøve den. Ja. Nu skal jeg prøve den. Ja, ligesom her, det er kombination også mellem på vodt og så de helt detaljeret. Ja. Det er også balker. Ja. Det er lun blomster. Ja, men der kan man godt se, at farverne, de, ja, de, de er i vodt. Det er også abstrakt. Ja. Nogle illustrationer tager 3-4 dage, nogle illustrationer tager 5 timer eller 3 timer. Ja. Så det er ligesom balancer. Men i arbejdsprocessen. Ja, er du ellers, nu er den jo så lige på trapperne, Aline, og den har du arbejdet længe på. Hvad har du ellers, nogle nye projekter så? Ja, at du kaster dig over? Jeg holder dem i himlen. Ja. De er lidt hemmelige, ja. Men så kan jeg så spørge, har du flere projekter sammen med Morten? Ja, det ved jeg ikke lige. Skal I lige puste lidt ud her? Ja. Men det er stadigvæk projekt. Det er ikke helt afsluttet. Ja, det er helt afsluttet. Så nej. Vi arbejder på det. Ja. Vi er ret Ja, for nu skal den jo bredes ud, så vi alle sammen kan lære den at kende. Mm-hmm. Ja. Og hvad med dig, Morten? Hvad har du, nu har du haft travlt med at sætte et stykke op her igen. Ja. Yeah. Ja. Har du flere bogprojekter sådan i skuffen? Altså, jeg går ikke ud og planlægger noget som helst. Nej. Altså, tingene de opstår spontant hos mig, og så griber jeg fat i det. Jeg er ikke sådan målrettet. Nej, nej. Det er om at gribe chancen, hvordan det er. Når man ligesom kommer i en stemning, eller går og har nogle tanker, som man bliver ved med at bygge videre på, og sådan noget, så ved man, at så er der ingen på vej. Ja. Men det er vi i hvert fald stolte over her på Øens TV, at vi har været de første til at kunne præsentere det her projekt, og den her, hvad der bliver en rigtig, rigtig flot bog, før nogen andre, faktisk før den udkom. Mm. Så I skal have tusind tak, fordi I kom herop og viste os den, og viste os alle de smukke billeder, og læste lidt op af den. Så vi ser frem til at se selve bogen, og den kan jo selvfølgelig også findes rundt omkring, når nu den udkommer. Så tak skal I have. Selv tak. Jo, tak fordi I måtte komme. Ja. Og jeg vil sige tak, fordi I så med til endnu en omgang af Bøger på Øen. Og I kan jo gå ind og se andre programmer om bøger og kunst osv. på YouTube, hvor alle Øens TV's programmer ligger. Og husk nu også at kigge her efter, når bogen om Sofus på Bornholm den kommer. Tak for nu. Her er vi igen, vi har penge på lommen, og her tager man med at leve en kaj. Vi er stampet et døgn med en kugle i fjeset, men kursen var fin, og jeg stiger mod dig. Så kort som et nu, er en sommer af elven, jeg kommer og stanse, før vi skal på vej. Efter penge til skat og terminer og skidt, og en gylden ring til dig. Ja, livet er dejligt, hvad siger du, elven, en bukne rejser som en. I morgen før hanen har dalet, min ven, så danser jeg Østersøvalsen igen. Så runder jeg månen derude, og sender en hilsen til dig, ej. 3/4 tak mod din rulle. Digge, dagge, dagge, digge, dagge, digge, dag. Og nu skal nyrald og det i spanke. Ja, livet på bølgen er lykke og kvæl. Måske går man ud til en styver på stolp, så man ikke skulle ønske sin værste rival. Men ellen forstod, der er to i min tanke, og lå mig om søst, hun bliver ikke jaloux. Søen der lopper, så sødt du dog smiler. Jeg elsker jer begge så god. To øjne så skælske for tryllende ellen, du har mig så helt i din magt. For Amor den strik, han er ude på jagt, og natten er fuld af 3/4 takt. Men ellen, hvor er dine tanker? Nej, hvor dit hjerte?